Mit navn er Depsi. Nogen vil kalde mig skør. Andre vil kalde mig en dårlig ven. Men alligevel var alting helt normalt. En ensom pige med sin mor, der brænder efter at holde styr på mig. Og når ja, min stedfar Ole, han er sømand og næsten aldrig hjemme. Og det er helt utroligt, hvordan min mors humør skifter, når det er. Ja, det lyder meget normalt, gør det ikke? Men jeg ved nu alligevel ikke, om man kan kalde alting helt normalt. Jeg har aldrig fået breve. Kom op i kirketårnet kl. 21. Mor, jeg går en bedre tur. Du behøver ikke at spørge hele tiden. Du skal ikke være ked af, at det kun er os to i den her familie. Hvor er far? Far findes ikke. Fat det dog. Hvem fanden er det her? Hvad så med mormor? Mormor er død. Hej, mit navn det er Ursula. Jeg er ny her. Det ved jeg godt. Du er ret kendt i byen allerede. Er det fordi, at jeg har en god numse? Ej gud, Ursula! Har du egentlig tænkt over, hvor meget vi egentlig ligner hinanden? Du skal kraftedeme med opføre loven, det skal du, Kelly. Ursula? Er det dig, der har sendt mig alle de breve? Hvem er du? Jeg er din mormor. Hvem fanden er du så?